Hey Skyrim fans og YouTubers og hvad der ellers kommer. Rigtig hjertelig velkommen til Beta Game Studio Skyrim. Og jeg håber I vil følge med. Det vil jeg fortælle, ja, her til aften vil jeg fortælle jer lidt om, hvad vi har opnået i Skyrim, og så finder vi ud af det, og jeg håber, I følger med. Så må vi se, om der er hovedet af rulletekster på, og det kan jeg så ikke vide, om der er overhovedet, men lad os se, hvad der sker. Ja, og så dermed rigtig hjertelig velkommen til en gang Skyrim derude. Vi skal jo snakke om, hvad der er sket her både i går og de sidste par dage. Så lad os langsomt komme til Skyrim-verden og Skyrim-updates. Jeg håber, I vil følge med. Husk at like, husk at subscribe, husk at trykke på klokken og lav måske en lille kommentar derude. Men skal vi ikke se, hvad der sker? Og så lad os trykke på continue og værsgo at play. Og spil selvfølgelig. Og dermed velkommen til et af de specielle skyggesteder, som som vi har opdaget for meget lang tid siden. Men nu vil jeg vise jer, hvad det er, vi er i gang med at finde. Vi er jo i gang med at finde de her Night Road her i Black Ridge. Vi mangler kun 9. At finde, og det kan jo også godt være, at vi finder dem jo her på et eller andet mærkeligt tidspunkt. Ja, det var så bare lige min fjernbetjening, der var lige ved at hoppe af, men pyt nu værd med det. Men det kan jo også godt være, at vi møder nogle onde, altså nogle, der vil angribe os, nogle falmer og nogle kæmper og hvad det hedder jerngiganter eller hvad de bliver kaldt for, men vi har i hvert fald fået dræbt de fleste. Nu kan I så se, at vi har de fleste af tingene, og ja, og det er jo også super lækkert. Man kan så sige, at vi har haft lidt travlt her på det sidste.
Og nu skal vi bare lige se, hvad det er, vi skal af med. Og det kommer vi jo nok også til her på et eller andet tidspunkt. Jeg ved så ikke, om de her, så nogle af de her sådan, bøger kan bruges til et eller andet. Jeg må ærligt sige, jeg ved det faktisk ikke. Men det finder vi jo alt sammen nok ud af derude. Vi har jo gået og spoleret lidt på, hvad det er, man skal med alle de her sådan, mærkelige bøger her. Man kan sige så meget, at nogle af bøgerne er faktisk rigtig gode. Der er så nogle af alle de her ting, som man skal finde. Og det synes jeg er super skønt. Jeg skal lige huske, hvor det er, vi kan smide den der. Væk med den. Skal vi se. Ja, der gav vi så lige den der falde mig en bog. Og det var også fint nok. Men lad os gå rundt og finde nogle af de der blomster her. Og så kan vi jo se os lidt omkring imens på det her flotte, smukke sted her. I må undskylde, hvis jeg snøfter sådan lidt opad. Fordi jeg har en eller anden dims i næsen, som er lidt irriterende. Men sådan skal det jo åbenbart være. Så vi kan se her, så ligger der en gigant jernkæmpe her. En Demogorgon. Den kan nogle gange godt have nogle gode ting og sådan noget. Desuden så har vi jo fundet de her 21 planter der, som vi skal have. Jeg ved så selvfølgelig ikke, hvor meget det giver i til det her sådan planteværk, det skal bruges til. Men jeg har en lidt anelse om, at det er noget til nogle ting. Nogle nye ting, som vi ikke har opdaget. Og det kommer jo nok på tale på et eller andet mystisk tidspunkt. Men hvad kan vi ellers forklare? Jo, vi kan jo forklare, at Fly 123 har lavet et par videoer. Og han laver nogle flere videoer lige om lidt. Jeg kommer tilbage lige her om et øjeblik, og så snakker vi videre i vores fremgang af Skyrim. Så vi ses lige om et lille øjeblik.
så er vi jo til Bagsø igen. Og lad os lige se, om der ikke skulle være noget herhenne måske. Noget vi måske ikke har opdaget. Altså en plante selvfølgelig. Men alt sådan noget der, det finder vi jo hurtigt ud af. Og der kan I så se, det er så de her sådan, planter, der hedder Crimson Night Roots, eller New Roots, eller hvad man vil kalde den for. Og vi mangler 8 mere. Og vi tager det bare sådan efterhånden, hvad der kommer. Og kigger på, hvad det ellers er, der er her. Så lige se, at der ikke kommer nogen af de der banditbøver. Og det gjorde der. Og jeg tror, hov, der fik vi vist ram på Serena, og det var ikke så godt. Og derfor gør vi det lige i langsom gengivelse. Sådan der. Godt, Serena. Og flot. Godt af dig. Og der kan I så se, at Devon Bolt får vi så 9 af igen. Og ja, så ellers så er der jo sådan det forskellige af, hvad man kan tage og ikke kan tage. Ja, vi mangler jo stadig nogle små ting endnu. Kan se. Det er også fint nok. Og vi har jo fundet 23 af dem nu. Og så tror jeg lige, vi gemmer den en gang med at lave en en quick saving her. Ja. Vi tager jo stille og roligt, og se om der skulle være noget nogle andre mystiske steder. Man kan så sige så meget af selve det her sted. Nu kan jeg se, der lige var nogle banditter her. Og det hjalp jo ikke så forfærdeligt meget. Og prøver jo at ramme de her sådan Falmers goals. Og der var en, der døde der, kan jeg se. Og jeg ved ikke lige rigtig ellers, hvad det er, der er. Men så er det jo bare, og det kan vi jo så ikke lave op på. Nu kan vi så se, at der er en falmer mere, der er med bue. Ham kan vi bare lige tage hånden til, så han ryger ud i vandet. Og ja, så skal vi lige bruge nogle livdrik. De er jo super gode til de forskellige. Og nu kan vi også lige bruge en af de her sådan specielle store buer her. Nu skal jeg lige se, hvor fjolset er henne. Og hvordan kan han ramme mig der, når han er ude i vandet? Det forstår jeg ikke rigtigt. Der er der i hvert fald en fejl lige der, kan jeg se. Ja.
jeg ved så ikke med ham her. Og han blev så åbenbart dræbt af en eller anden Dominik. Men ja. Vi kommer tilbage lige om et øjeblik igen. Det var så lige til vores gode ven Fly 123. Nu skal vi lige hen til ham her. Falme fjolset. Hvor han blev af hen er der. Der kan vi så se, at han har 6 ebony bows. Og 10 af de andre. Serena er dernede. Og hun skal da i hvert fald passe på, at hun ikke... Og hun ikke ryger ned vand, men det gør hun ikke, fordi hun har nemlig fået, hvad det hedder, alt det her sådan, glasarmer og alt det der. Vi mangler dog lige benene til hende, men det kommer nok. Men vi kigger jo sådan stille og roligt rundt, og så ser vi, at der er en lille kiste her, som må vi se. Og der var der lige 10 glaspile, 22 guldmønter, og der var lige noget drikkelse der. Noget livlig drikkelse, kan man vel sige. Undskyld. Den kom altså bare. Så ellers så kunne jeg måske gå herop. Se om der var noget. Der var så lige nogle af de der kraveøkser. Og det ser så ikke ud til, at der er noget lige her. Kan jeg se. Og der er åbenbart heller ikke rigtig nogen plante lige her. Men vi fortsætter lidt videre. Og ja, man kan godt sige, at man lyder lidt som... som en rigtig god historiefortæller om Skyrim og sådan noget. Jeg synes selv, jeg er blevet rigtig god. Og så også med det, så har vi fundet en blomst mere, så vi mangler kun 6 styks. Det kom måske, der var en her måske. Nej, det var der så ikke. men som sagt, så er mig og Fly 123 rigtig gode til at lave nogle videoer. Jeg vil i hvert fald glæde mig til, hvis der kommer flere abonnenter. Det kunne være lidt sjovt fra forskellige lande. Det skal så lige dog siges, at hvis man uploader vores videoer, så hvad det hedder... Hvad er det sådan noget hedder? skal det lige siges, at man må ikke lave sjov med videoerne. Altså det vil sige, man må ikke lave om på de videoer,
som en laver. Fordi det har jeg set nogle andre YouTubers gøre. Og det synes jeg er en lille bitte smule forkert. Og jeg vil ikke nævne nogen navn overhovedet, men vi har bare den regel i selve det her sted her. Det er, at når man hjælper hinanden med at lave videoer, så må der en anden en, altså en anden YouTuber, må ikke lave om på den video, som en person uploader, for eksempel. Jeg ved så ikke, om man kan gøre det med det. Det tager jeg langt afstand fra. Men det er i hvert fald lige min lille bitte info, at man ikke må. Trine, kom nu her. Og hvor skal du så hen nu? Ja, sgu da mærkeligt. Kom nu her, din klovn. Så. Nu prøver vi lige at tage op til Tower of the Max. Eller Mac, eller hvad det hedder. Og så kigger vi lige der en gang. Og vi skal lige se, hvad Fly 123 har skrevet. Han har så bare lige skrevet, at det er godt, jeg har fundet alle de blomster, der skal findes. Eller i hvert fald de fleste af blomsterne. Men altså, vi er så lige kommet til et af de der mystifystiske steder, hvor der godt kan ligge lidt forskellige ting her. Nu ved jeg ikke lige, hvor Serena er henne. Men der kom hun først. Men altså, sådan skal det jo også bare være. Ja. Ja. Jeg synes, vi skal lave en video nummer to. Og mens vi laver video nummer to, så bliver den første video. Det er, hvad man kalder det, uploadet, det vil sige downloadet, som man bedre kan forstå det, hvis I forstår, hvad jeg mener, så den bliver downloadet på en ny video. Men vi ses om lidt, og så glæder jeg mig til at vise jer video nummer 2, som kommer om ganske få øjeblikke. Så pas godt på hinanden. Husk, hvad jeg sagde. Hjælp hinanden i alle de spil, I spiller. Lad være med at være sure på hinanden. Hyg jer sammen med hinanden og alt det der, som jeg har sagt før. På et af de andre videoer. Så hygge hej så ud. Toodaloo.